God morgen og velkommen til Stranded, tror jeg det hedder. Ja, det hedder Stranded. Survival Let's Play med min kæreste, Anne, hvis jeg Hej. kunne ramme hende. Sådan der. Au! Lad være, jeg står med read med filen. Jeg håber ikke, du skal mod i vandet. Du står i vandet, men du drukner ikke. Jeg sætter lige hver episode, hvis ikke jeg var 20 minutter eller sådan noget, så jeg sætter jeg vil i hvert fald sætte stop ud til, så vi lige kan have lidt styr på, hvor fanden... Hvor fanden har jeg et stopur? Skal jeg sætte stopur til? Nej, jeg klarer det. Okay. Jeg vil sætte stopur til. Skal jeg så bare læse reglerne? Ja, læs reglerne imens. Okay, vi må ikke spawne nogen ting, eller bruge nogen som helst tag. Vi må ikke flyve. Og vi må heller ikke gå på opdagelse uden for mappet, hvilket vil sige have. Vores mål det er at få 10 træer til at gro op. Vi skal finde en dungeon. Vi skal lave uld, hvis vi er ud af string. Vi skal lave alfa og wool. Vi skal finde en hemmelighed. Det er of course Bens underbukser. Dem har jeg ingen set. Vi skal lave en weed farm, der producerer mindst 32 stykker weed. Vi skal bruge et pumpkin til at lave et fugleskræmsel midt i vores weed farm. Vi skal lave en pumpkin og watermelon farm. Og så skal vi lave en automatisk sugarcane farm. Og det ekstra for eksperter, det er, at hvis vi vil, så skal vi lave en stor ø ud i tre øer. Vi skal bygge et slot. Vi skal sætte et græskar på vores hoved. Vi skal genbygge det skib, vi kom med, lige meget om det er langt eller kort, men det skal lige en båd. Vi skal få fuld guldarmer og lave en trone og sidde på den sol. Vi skal lave et bibliotek med mange boghylder. Vi skal lave en lille landsby uden for slottet. Og så skal vi lave et udspringerdæmmer helt op på cloud level. Og så skal vi lave et 720 spænd, hvilket gør 2 spænd, før vi rammer vandet. Okay, så. Jeg har lige fundet ud af, at jeg ikke har noget stopur. Skal jeg sætte stopur til? Så 2 sekunder. Okay. Så skal jeg bare lige finde ur, ikke? Jeg begynder bare at fælde træet imens. Ja, jeg gør det. Vi starter om natten, der, så det er hardcore. Ur, stop ur. Jo, timer. Minut. Jesus Kristus, ved meget. Sådan der. Så har vi noget træ. Begynd. Okay. Graver vi os ned, eller hvad gør vi? Hvad er planen? Jeg ved ikke lige, hvad planen er. Jeg går lige ud på skibet, selvom der er noget der. Jeg starter lige med at fjerne alt det der sand, der her. Og her var allerede 2 kister. Nu skal jeg lige komme op på skibet. Grav. Kaktusgrøn, pumpkin og melon seeds, æbler, bogmel, fisk, jeg har så kaktusgrøn, ikke? Og så noget farve. Gunpowder og kylling. Okay. Har du fået noget farve? Nej, jeg har fået en hel masse farve. That's good. That is very good. It has been said that men are sent to wash up here. Kan det være meloner i vandet? Melon fundet og detekteret. Der er så en melon her. Bare smadre den. Så har vi i hvert fald mad. Yeah, mad. Der er en plank der. Jeg prøver at fjerne den. Der er ikke andet end en plank. Færdig. Hvor skal vi? Okay, hvad gør vi? Kan der være på, at vi skal prøve at overleve? Bygger vi et hus under jorden, eller bygger vi et hus på jorden? På jorden, må jeg bygge det? Ja. Ej. Eller bare bygge et midlertidigt hus. Vi skal bygge et stræt senere, jo. Ej, ja. Okay, jeg bygger lige crafting table.
Det skal stå der. Så kan vi sådan her. Vi skal lige have skaffet noget sten. Men jeg skal gerne få resten af træet, eller? Ja. Tak skat. Du kan slut? Tage det her. Tag det her. Værsgo. Yay. Jeg vil grave noget herhen. Så jeg begynder bare at grave. Og grave. Og så graver vi noget mere. Og når vi har gravet noget mere, så graver vi endnu mere. The sun goes on. Okay, nu begynder jeg at synge The One Lit, det skal jeg ikke øve. Nej, du skal ikke. Ikke nu. Nu. Undskyld. Nu, så bliver du spist. Lead your lady right. Ew. Jeg er i gang med at lave grundformen på huset, elsk mig. Det er godt. Du kan ikke lave så meget andet med så lidt træ, som vi har lige nu. Næ. Der er meget jord hernede. Den må jeg gerne gå på opdagelse over på det der slot. Nej, vi skal gøre det sammen senere. Undskyld. Det her bliver en lang serie, så vi kan nå at gøre mange ting. Vi kan ikke gøre det hele i første episode, så bliver det første episode, og så er det ikke nogen serie, altså, ja. Hey. Hvor er du henne? Jeg er nede i vandet. Jeg drukner nu, jeg drukner nu. Jeg er her, hej ven. Hva? Det er, hvad laver du der? Det er fordi, der er sådan noget dernede, og det vil jeg gerne nå til. Vent med det, til vi er noget bedre. Okay. Ej, hvor er jeg glad, nu har jeg også sjov. Du kan begynde at bygge lidt ud på øen, den her vej. Den her vej? Mm. Okay. Det, så kan vi sådan komme længere fra. Dål, der var der et pumpkin, hvad? Fandt der et pumpkin. Ben er meget stolt af den nu. Stå lidt. Sådan der. Jeg går ned igen. Du kan bare bare. Gå ned. Noget? Ja, du har noget. Okay. Minerne og miner. Du. Ja, min. Skat. Ja. Kommer lige ned i minen. Hvorfor? Jeg har lige brug for det. Pas på med at gå ned på den. Vi skal lige have det her nogle svær. Har du to planker? Nej, jeg har ikke nogen planker. Hej mor, vi optager! Nej, det kan den ikke. Undskyld. Det der. Okay, ej. Nej, hvordan der. Sådan der. Ah! Hvad? Ah! Hvad? Ja, jeg er fucked. Hvorfor sker sådan noget altid for mig? Kan du ikke lige hjælpe mig? Åh, tak. Sådan der. Nu kan vi bygge det. Det kunne være vores face før. Ups. Her. Vent lige, jeg udlægger lige noget der, så jeg kan lave en kiste. Kast lige et svært til dig. Du kan ikke bare smadre resterne af vores dejlige skib. Fik du svært? Ja. Kan man lige mig ned? Vand lige. Jeg synes, jeg havde et træ. Bare kom op igen for fanden, så må jeg have noget træ. Den er vej. Jeg er føren, fordi jeg... Rolig, jeg skal lige lave en kise, hvor jeg klikker på en ting. Jeg gider ikke dø der noget. Jeg er fucking hardcore. Jeg er helt sikkert skat. Vi går ned og banker dem, og så tører vi dem sådan noget sammen. Og så dør de. Rigtig hurtigt når man snakker. Nu skal jeg tale pænt, undskyld. Ja, yeah, det synes jeg du skal. Har du mad? Om jeg har mad? Ja, det er der sådan jeg ja. Spørger. Okay, klar? Ja. 3, 2, 1. Au, ved du slå mig? Vi smadrer lige den der, jeg smadrer den. Godt.
du fundet noget kul? Nej, men der er en abandoned mine. Interessant. Tag lige kisterne. Sådan der. Hvordan kommer vi op igen? Der er lapis der. Har du allerede en iron pickaxe? Nej, man kan tage det med sten. Seriøst? Det troede jeg, du vidste. Giv mig mit lapis. Okay, jeg kraver lige op igen. Det føler jeg for. Vi så hvor langt vi ind i episoden. Nej, så er der gået 8 minutter. Anne skal tale lidt højere. Undskyld. Ah, det kan man indsætte på sin mic igen. Det kan Ben lide. Jo. Ryk dig. Hvad op? Sådan der. Ej, det irriterer mig virkelig, jeg har Falling in Reverse sang om der er The Vampire på hjernen. Det er virkelig like... Forstår det. Han er ved at dø nu. Den kom her, du skal have en sadel på. Den fuck med Minecraft, jeg kan ikke sætte en sadel på min gris. Øj, hvad er det for noget lort? Ej, der er fældt træet. Undskyld! Fæld, det er træ, det er dit job. Det er et kvindejob. Der var en mine i vejen. Ja, vi gør sådan her. Au. Bygger den her, den bygger vi ud. Vi bygger den ud. Vi får ender med, at han rimelig stor ø. Yep. Vi har allerede bygget en del på vores fine ø. Jeg kan godt lide min ø. Min ø kan bare ikke lide dig. Hvad kalder vi øen? John. Nej, hvad fanden skal den hedde? Hvad hedder øen? Byggemand Bob, fordi vi bygger på den. Okay, indtil videre han byggemand Bob. YOLO. YOLO byggemand Bob. Byggemand Blob, fuck ja. Yeah. Hardcore. Vi går ned, jeg går ned. Vi skal finde noget kul, det har vi ikke fundet endnu. Eller jeg skal finde noget kul, hedder det. Ja, det skal den med. Jeg har lige crafting table ind i huset. Jeg går lige ned og røver det fra Mossy Cobble hernede. Gør du det? Jeg ved ikke, jeg kan godt lide Mossy Cobblestone. Det kan bare ikke lide dig. Sikkert ikke. Men hey, jeg kan kaste det. Det kan jeg. Okay, vi laver en afstemning. Klik like, hvis I kan lide mig, ikke også? 15.000 dislikes, så kører vi. Det er sådan verden er. Så okay, så bliver det endelig bevist, at folk hader mig. Hvad har I? Hvad går I egentlig at... Hvad går gibosen egentlig at lave? Det ved jeg ikke. Ligner jeg måske en gibos? Nej, ja, for... du er den største. Du er min største fangirl. Hvor kæft. Jeg normalt kalder jeg ikke giboser fanboys eller fangirls, men lige Anne, hun går fra det der, hvor man er gibos at være ultra hardcore fangirl. Det er fandme løgn, det er Sofie. No offense, Sofie. Du ved, jeg elsker dig. Der. Okay, jeg har fundet et stykke jern. Hvad end jeg skal med det? Ben han har jern. Hold din mund. Jeg kilder dig så død, jeg gør. Der ved så du, har jeg altså ikke lyst til at se dig i morgen. Siger det bare. Det er du nødt til. For challenge. Jeg ødelægger altså de her skilte, fordi jeg bliver sindssyg. Jeg gider ikke. Need to see me tomorrow. Jeg har ikke... Jeg er ikke nødt til det. Jeg bliver tvunget. Okay. Det er rigtigt. Det er fordi Ben han simpelthen kun har været på ferie i Jylland, og nu kræver han at komme hjem til dejlige Anne, fordi han keder sig. Hvad? Jeg har været hjemme hos dig i 12 dage. True. Forleden. Eller ikke hjemme hos dig, men jeg har været sammen i 12 dage streg. Hvad fanden blev min kiste af? Okay, jeg har et kulproblem.
Jeg stalker dig slet ikke. Slet ikke, kunne du aldrig finde på. Nej, overhovedet ikke. Aldrig nogensinde. Not at all. Aldrig kunne du jeg finde på. Jeg laver altså lige en økse, og så døber jeg rundt heroppe, okay? Godt, så skat. Det gør du bare. Imens vil jeg lave noget charcoal. Hvis jeg havde noget, jeg kunne brænde af. 2 sekunder, jeg har noget lige om lidt. Når jeg gør bare sådan her, så burde der være rigeligt. Ellers skal den brænde den der pickaxe af. Ja, jeg brænder pickaxes. Har du et problem? Jo, jo. Wow, jeg mangler et eller andet at brænde af. Jeg har noget her, skat. Honey. Værsgo. Wow, charmerende lyder alligevel. Ikke brænd det hele, okay? Det er noget at blive færdig. Okay, nu kan jeg faktisk lave noget. LOL! Squid. Squid Fanatiker 27. Anne. Ja? Her, du må få 6 fakler. Ej, hvor er jeg bare lykkelig nu. Dem kan du så bruge til andre ting. Ui. Brug faklerne til andre ting og gør det godt. Do it good. Det lyder slet ikke forkert at bruge dem til andre ting. Okay, andre ting. Så nu ved vi, at alle sammen hvad andre laver. Oh my god. Hvad? Hvad tænkte du på? Jeg tænkte på kage. Den laver kage hele tiden. Jeg har ikke lavet penge, jeg har lavet kager, jeg har lavet kager. Anne har lavet kager. Au! Jeg faldt ned i minen. Og der valgte Osman at tilføje mig på Steam, okay? Hej Osman. Han vil være din ben. Det er der mange, der vil efterhånden, okay? Forstår man ikke. Jeg vil være din kæreste. Forståeligt. Det er jeg også. Ha, jeg er heldig, hva? Har været YOLO-type. Totalt glad, når jeg siger det. Jeg er heldig, hva? Wow, hvor er jeg egentlig bare heldig, hva? Hold kæft, hvor er jeg glad. Kan jeg ikke se mit store smil? Jeg er bare totalt überlykkelig. Men lige, hvad siger uret? Uret siger... 5 minutter, præcis. Til hvad? Altså, den her episode slutter, skat. Ah. Are you a special kind of stupid? Ja, yeah, har du et problem? Ja, det har jeg faktisk. Skal jeg tage med dine forældre om det? Mm. Du elsker mig for meget, det er da et problem. Du er afhængig af min bent-faktor. Faktisk er det copyright på at dø. Ja, du skal ikke synge noget copyright i mit e. Nej, Undskyld. Det spiser jeg dig med en ske. Du er satme fræk, hva? Mm. Hihi, jeg bruger en ho, jeg bruger en ho, la di da di da di. Kravl op her. Ja, der er sand hernede, hvad laver sand ned? Og så er det der, hvor nogen nederen mennesker kunne komme med kommentaren. Ej, Anne, bruger du dig selv? Ja, jeg gør. Det var der ikke nogen, der var kommet med, før du sagde det. Hvor kæft. Jeg ved, der faktisk var, ville være nogen, der kom med det inden for serveren, fordi de sure på mig. I elsker mig alle sammen rigtig hårdt. Jeg forstår godt, hvorfor folk er sure på Anne. Hun er sådan irriterende at, men jeg ville også være sur på hende. Hun er den der type, der bare prøver at håndhæve reglerne, og det skal man ikke som at, men man skal ikke give Ben ting. Jeg er så tæt på at slå dig i ansigtet næste gang, jeg ser dig. Vil du slå dig i ansigtet, eller slå mig i ansigtet? Nej, slå dig i ansigtet. Godt, du vil slå dig selv i ansigtet. Min sapling står på noget af det der sjove jord. Lol, hvad? Sjove jord? Ja, det der harvestet jord, man bruger en hår til. Det står to min saplings på. Fuck, hvor genialt. Lul. Jeg er på eventyr for miner kul. Eventyrtid. Tag vennerne med. Rimelig sjovt at mine kul. Sådan da.
Sådan da. Hvad mener kul, du ved? Ikke Kulde, mine kulde, da. kulde, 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 Ikke mine diamonds, jeg har minet kul. Og der er det ikke 1,6,2 et eller andet pis. Det er før, så vi kan ikke lave kulblocks. Det er virkelig mest tragiske lyd, jeg nogensinde er kommet med. Den er den, det vil jeg gøre med andet, det der. Der er et eller andet smart hernede. Åh. Skal jeg vise dig noget? Må jeg gerne spise først? Ja. Hvad er der noget smart noget dernede? Bare gå ned til det der mob noget ting, jeg mener, ikke også? Så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde dig. Okay, jeg er her nu. Så vent der. Hernede. Hej, skat. Kom med. Så vent. Undskyld. Må jeg gerne få noget mad, hvis du har noget mere? Ja. Du kan tage alt der. Jeg kan ikke lide meloner. Jo. Eller skal være melon. Jeg har en halv vandmelon i køleskabet. Ja, det er ikke engang sjovt. Lad nu være, skat. Det får mig til at lægge. Oh my god. Skal vi den her vej? Så her. Så prøv at se, hvad der er der. Ej, pas på, pas lige på. Jeg kræver, du går ned i den. Sæt dig i vognen. Nu kører jeg, Anne. Åh. Det der, det lyder ikke for godt. Ah, her var der sensei, fint nok. Redstone. Jeg troede, det var sådan en sej vogntur, du skulle ud på. Så var jeg ved at springe dig i luften i stedet, det er ikke godt. Man kan ikke springe sin kæreste i luften. Ej, det er ikke en særlig god idé. Men jeg fik da et stykke TNT! Fik et stykke TNT? Ja. Se hvad jeg har fundet. Hvad har du fundet? Du har fundet jern. Har du en til pickaxe jeg må få? Der er dia. Har du fundet dia? Ja. I see. Men vi mangler sådan like. Fuck, det her var virkelig det ypperligste der nogensinde kom. Jeg var sådan der. Har du noget træ? Nej. Jo, jeg har to. Jeg skal bruge det træ. Så er tiden gået. Er tiden gået? Tiden er gået. Lige når vi finder. Så siger vi godmorgen. Farvel. Og ses. Tal højere. Farvel. Undskyld. Nej, hold kæft. Og så ses vi i næste episode. Anne, sluk det lort. Vand lige. Jeg kan lydstyrke for ringetone. Sådan. Og så. Nej. Ikke filhåndtering. Det siger vi farvel. Farvel. Godmorgen. Farvel. Ses i næste episode af Stranded. Hej hej. Hej.